Hej alle sammen. Dette er en meditationsøvelse med 66 åndedrag, som kun kræver 10 minutter dagligt for at mindske stress. Følg venligst guidens instruktioner og prøv at holde åndedrætsrytmen som foreslået for at opnå den bedste afslappende effekt. Første gang inhaler dybt, langsomt. Lad hver indånding være som klart kildevand, der nærer krop og sind. Exhaler lidt. Samtidig forestil dig, at dette kildevand flyder igennem dig. Slap af i skuldrene og lad presset forsvinde med strømmen. Anden gang inhaler, udvid brystkassen. Forestil dig at byde morgens første solstråle velkommen, varmende dit hjerte. Exhaler, mens du ånder ud. Mærk, hvordan tyngden i skuldrene bliver lettet, som efterårsblæsten, der fejer over løvet. Tredje gang inhaler, føl den friske luft ind i næsehulen, køligt som bjergkildevand, frisk og ren. Exhaler, blidt, langsomt frigør spændingerne, lad skuldernes stramhed forsvinde som de smeltende gletsjere. Fjerde gang inhaler, forestil dig, at brystkassen udvider sig som en stillestående og fast stenvandring omkring klart kildevand. Exhaler lidt. Mærk skuldrene slappe af, som om kildevandet risler gennem dem, tager presset med sig. Femte gang inhaler, forestil dig at indånde frisk luft fra skovene. Hver indånding en ny begyndelse. Exhaler, samtidig løsne stivheden. Lad skuldrene synke blødt som en græsplæne. Sjette gang inhaler, forestil dig kildevandet strømmer ned fra hovedet. Afslappende hver centimeter hud og hver nerve. Exhaler. Enhver byrde bliver taget med ved udåndingen. Skuldrene føles lette som skyer. Syvende gang inhaler. Lad kildevandets kølighed brede sig i hele kroppen, som morgendisen blidt spreder sig. Exhaler med hver udånding. Føl, hvordan skuldrene er fri for byrder, udfoldet som en fjer i luften. Ottende gang inhaler. Lad brystkassen udvides. Forestil dig, at du står ved kilden, fyldt med energi og friskhed. Exhaler, frigør langsomt. Lad skuldrenes spænding flyde med kildevandet og blive til let tåge. 9. gang inhaler. Mærk den friske kildeånd trænge ind i maven og bringe fred og stabilitet. Exhaler med hver udånding. Frigør skuldrene gradvist. Bliver bløde som silke. 10. gang inhaler. Forestil dig, at hver åndedrag fylder dit indre med en kontinuerlig strøm af kildevand. Exhaler let. Lad åndedraget glide væk med vandet. Skulderens pres som sand i en bæk. 11. gang inhaler. Med hver indånding absorber den rene kraft fra kildevandet. Fyldes med energi. Exhaler, skuldrene slapper af. Lad presset forsvinde som kildevand, der blidt skvulper mod bredden. 12. gang inhaler. Udvid brystkassen. Mærk den friske kildefornemmelse spredes gennem hele kroppen. Nærende sindet. Exhaler, hver åndedrag frigør skuldrenes byrde. Vender tilbage til en følelse af frihed som i gamle dage. 13. gang indånding. Dybt. Forestil dig, at din vejrtrækning omkranser kroppen som hvide skyer og bringer en beroligende kølighed. Udånding. Mærk presset fra brystet langsomt forsvinde fra din krop med den udadgående luftstrøm. 14. gang. Langsomt. Den friske luft er som en kilde, der nærer sindet og gør din sindstilstand rolig. Udånding. Når du langsomt ånder ud, forestil dig, at kroppens pres flyder bort som kildevand. 15. gang indånding. Lad hver eneste åndedrag fylde kroppen som en langsomt flydende bæk, der vækker en træt sjæl. Udånding. Med udåndingen lettes byrden på krop og sind som sten renset af kildevand, let og stabil. 16. gang indånding. Mærk den friske luft som bjergkilders duftende sødme. Udånding. Med hver udånding forvandles presset på skuldrene til det usynlige.
kroppen føler sig komfortabel og afslappet. 17. gang. Indånding. Langsomt og fyld kroppen med indre ro som en kilde, der nærer en træt sjæl. Udånding. Mærk stressen forsvinde med åndedrættet og lad krop og sind genfinde deres energi som spirende forårsgrene. 18. gang. Indånding. Dybt oplev vejrtrækningens styrke som spredt kildevand, hvor hver indånding taler om livets lethed og frihed. Udånding. Med udåndingen frigives den indre træthed, og krop og sind bliver som nye, som sten badet i kildevand. 19. gang. Udvid brystkassen som en vidtstrakt jord. Indånd frisk luft, som kilder der nærer en tør jord. Udånding. Slip al inderens travlhed, komfortabelt ånd ud som kildevand, der renser stenen tilbage til sjælens renhed. 20. gang. Indånding. Langsomt, hver indånding er som frisk kildevand, der bringer sindsro. Udånding, blid ånd ud og lad hverdagens bekymringer forsvinde som skum, med kroppen og sindet som en piltræ bøjet i vinden. 21. gang. Indånding. Lad hver indånding være som kildevand, der bringer ro til sjælen. Udånding. Med den langsomme udånding, slip alt stress. Lad krop og sind blive næsten gennemsigtige som perler badet i kildevand. 22. gang. Indånding. Dybt. Lad åndedrættet fylde hver eneste krog af kroppen som en kilde, der frisker og vækker sjælen. Udånding. Tag alt træthed væk. Alt pres forsvinder i den udgående luftstrøm, med krop og sind som fugle svævende i skyerne. 23. gang. Indånding. Lad et smil langsomt brede sig på dit ansigt. Hver indånding bringer glæde og spænding som kildevandets vitalitet. Udånding. Med den behagelige udånding luk øjnene og lad stressen forsvinde som bølger i sindets sø. Nyd øjeblikkets stilhed. 24. gang. Indånding. Blidt. Træk vejret dybt ind som kilder, der nærer en tør jord. Udånding. Ånd komfortabel ud. Lad skuldrene og kroppens indre pres falde til ro, som vasket i varme kildevand, med sindet åbent og klart. 25. gang. Indånding. Langsomt. Mærk den friske luft strømme ind i dine lunger, som kildevand, der stille flyder over en rolig sø. Udånding. Lad alle bekymringer langsomt forsvinde med din vejrtrækning. Ligesom kildevand kan vaske jordens træthed væk, kan du også. 26. gang. Indånding. Dybt. Træk den friske luft ind i din krop, ligesom kildevand bringer liv til jorden. Udånding. Roligt. Lad presset og bekymringerne glide væk med den udgående luftstrøm, langt væk fra din krop og sjæl. 27. gang. Indånding. Føl hver indånding som den livgivende strøm af kildevand til jorden. Udånding. Hver udånding vasker din indre træthed bort. Kildevandets renselse får sindet klart og friskt. 28. gang. Indånding. Mærk hver åndedræt glimte som kildevand i solens skær. Udånding roligt. Slip alle bånd. Lad kildevandets strøm tage stress og bekymringer med sig. 29. gang. Indånding. Dybt. Fyld din brystkasse med hver frisk luftåndedrag, som kildevand fylder hvert muligt sted. Udånding. Mærk dine spændinger og træthed svagt sige ud af kroppen, som kildevand stille flyder over jorden. 23. gang. Indånding. Indånding. Åbn dit hjerte. Indånd den friske luft blidt, mens en stille kilde vokser i dit sind. Udånding. Blidt. Lad alle frustrationer smelte væk med udåndingen ind i den dybe nattehimmel. 31. gang. Indånding. Hver dyb indånding er som kildevand, der strømmer gennem landene, bringer liv og vitalitet. Udånding. Omhyggeligt. Slip alt kroppens træthed som sten renset af kildevand, klar og ren. 32. gang. Indånding. Dybt. Indånd livskraftigt kildevand, der nærer hver centimeter af din indre jord.
Udånding, omhyggeligt, kæmmes bekymringerne bort, som kildevand, der glider over sten, tager små grus og sten med sig. 33. gang. Indånding. Forestil dig, din vejrtrækning er som en livlig kilde, der nærer din krop og sjæl. Udånding. Langsomt, lad al træthed forsvinde. Mærk kroppens lethed som kildevandets strømme. Renser dit sind. 34. gang. Indånding. Mærk omhyggeligt hver åndedræt som vandet, der nærer jorden. Udånding. Langsomt, slip alle tvivl. Lad krop og sjæl vende tilbage til sin oprindelige klarhed. Du er som kildevandet. 35. gang. Indånding. Hver boble i dit hjerte er kildevandet, der giver livets vitalitet. Udånding. Roligt. Lad alle bekymringer svinde med vinden, som sten, der er renset af kildevand. Slap af i alle hager. 36. gang. Indånding. Dybt. Mærk vejrtrækningens kraft, som kildevand, der sprøjter. Hver vejrtrækning fortæller om livets lethed og frihed. Udånding. Føl kroppens lethed ved hver udånding. Slip dine spændinger og roligt gå fremad. Nu har vi allerede gennemført 66 gange af åndedrætsøvelserne. Hvis du har tid i dag, kan du lytte til meditationen igen for at hjælpe med kroppens cirkulation og energiopbygning. Vi ses næste gang.